Hi. Okay, hej så fucking så. Velkommen tilbage til hele Minecraft episode... Der gik min hjerne lige stå. Episode 16. Har jeg ret? Episode 16, det mener jeg, det er. I dag, der skal vi have skaffet noget blaze powder chisel, og vi skal have skaffet nogle ender pearls, og muligvis også noget gravel til at have lavet nogle pile med. Jeg tror lige, vi starter med pilene, fordi det kan vi lige ordne, inden at vi ligesom går nogle steder, og så kigger vi på resten bagefter. Jeg tjekker lige, om jeg havde unmuted min mikrofon, fordi det, der var en episode for noget tid siden, eller for 2-3 episoder siden, hvor jeg havde glemt at gøre det, og det var lidt nederen. Så hvad er det egentlig, jeg lavede efter? Pile. Ja, okay, vi skal bruge gravel. Jeg tog en lille bitte smule ned fra ting sidst. Der har vi 10. Og hvad har vi ellers herinde, som vi skal bruge? 4. Vi har 19 fjer, okay. Der var også bare usandsynligt mange kyllinger her i, da vi sporede. Så okay, vi har 3 pile indtil videre. Og så har vi de her 19 fjer, så vi skal have 19 stykker flint. Og faktisk er det nok en god idé, hvis jeg bruger den her på den. Sådan der. Okay, det var et stykke flint. Fordi det giver bare en større chance for, at det dropper flint, tror jeg. Eller et eller andet. Okay, det ser ud som om, det kun dropper flint. Er det sådan, det fungerer? Nej, okay. Jeg skulle lige til at sige, det er da helt vildt, hvis det er sådan, det virker. Men okay, det burde gå noget hurtigere så med den her pickaxe her. Selvom at det slider på den, og det er nok ikke så smart. Men hvis det går hurtigt, så er det cool nok. Kom nu. Jeg ved ikke, om jeg så skulle have en skov med efficiency. Eller hvad hedder det? Fortune. Fortune, det er det, det hedder. Lige nu, okay, så gider den bare ikke give mig flere. 3, og så var nope, så får du ikke mere, du. Så er det bare slut, kammerat. Okay, vi gør sådan her. Nok. Ikke et eneste stykke, helt seriøst. Jamen, okay så. Så fuck dig. Jeg laver lige en skov i stedet for, så hvis ikke jeg har en et eller andet sted i forvejen. Det har jeg ikke. Vi laver lige en jernskov hurtigt. Fordi der er også en del gravel nede i helvede, som vi også lige kan tage med hjem, så... og så må de her pile bare vente, hvis det skal være på den måde, men det her gravel der, det er ikke lige givet væk. Og sådan der. Det så ikke ud som, at jeg fik ekstra gravel. Jeg fik et stykke 3 gange træk, så det ser ikke sådan ud. Okay, lad os lige gøre sådan her hurtigt. Så stadig ikke ud som, at der kommer noget flint ud af det. Okay, fair nok. Sidste gang, så går vi lige ned i helvede, så miner vi bare noget gravel dernede, indtil vi har nok flint. Okay, der kom lige 2 stykker. Cool. Godt, lad os komme afsted til helvede. Og ja, vi skal have... vi skal have noget blaze, nogle blaze rods, og vi skal bruge til... Hvorfor i alverden er I to hernede? Hvordan er I kommet ind i portalen? Hvad sker der for det her? Ingenting giver mening. Au, kunne du ikke lige skudt den der creeper? Det kunne have været super fedt. Sagde der er også en kyl... What the fuck? Jeg laver alting hernede i helvede. Det er bare... Ej, jamen, nu er jeg fyldt med pile. Jeg føler, at jeg kunne bruge den. Ej, en fjer mere. Okay, så det var ikke meningen. Men ja, der er nether fortress derovre, som jeg spawner ved, og der er noget gravel der. Det der gravel der... Nå, okay, der er også noget hernede. Nu skal jeg så bare lige sikre mig, at det ikke er sådan, at når jeg graver i det, så falder det alt sammen ned. Nej, okay, godt. Og så jeg tror bare, jeg graver ind til jer nok. Jeg tror ikke, jeg gider at samle på gravel og så tage det med hjem. Skal vi lige finde flinten der? Jeg skal bruge 20 stykker nu, fordi vi har 20 fjer. Ej, jeg har kraft med tal 4'erne med. Okay, vi har 21. Så skal vi lade være med at dø i lava. Det vil jeg blive deprimeret over. Så vil jeg så også miste mit sværd og min pickaxe og min armor og sådan nogle ting. Så det vil virkelig være noget, hvis jeg gjorde det. Så det, lad os ikke gøre det. Lad os lade være med det. 13 stykker. Det går noget hurtigere, det her. Det stiller så måske også en helt skål op, men altså, det er bare en enkelt lejning. Jeg ville slå ham der. Det kunne være kønt, hvis jeg lige havde slået ham og sådan noget. Slagte mig, eller... Ja, de ville komme efter mig. Det havde gjort det hele en lille smule mere besværligt at være hernede i helvede, hvis der havde været vrede pigments efter mig. Okay, der var lige et eller andet, der loadede der, tror jeg, sådan den laggede sådan. Okay, så er den bare stoppet. Jeg ved ikke rigtig, hvordan det fungerer det her, men det virker ikke som om, der er sådan et stabilt system i, hvornår man får flint. Det er bare sådan, nogle gange så får man bare flint hver tredje gang, eller hele tiden næsten, og så lige pludselig så stopper den bare med at give en flint, og så var det bare en evighed, før man får noget. Okay, nu tror jeg lige, vi tager og placerer noget af det her. Makro for the win. Okay, det er faktisk lidt besværligt. Nej, okay. Ej, måske kan han hjælpe os. Tak. Wow. Fantastisk. Jeg er død. Var det ikke lige det, jeg snakkede om, jeg ikke skulle gøre? Jo, det tror jeg nok, det var. Men hører jeg efter, hvad jeg selv siger? Nej, det tror jeg ikke, jeg gør. Fantastisk. Lad os håbe på, at der ikke er sket noget, hvilket der ikke burde. Men nu er der selvfølgelig en gas dernede, så vi skal skynde... Nej, for helvede. Så går du væk fra mig. Lad mig være i fred. Skal jeg lige komme her? Kom her. Okay, kom her. Tenniskamp.
Okay, jeg ramte ikke. Men okay, nu er der to af dem, så jeg bliver nødt til lige at... Jeg bliver nødt til at prøve at dræbe dem, inden at jeg kan... Nå, hvad med at eksplodere? Send det tilbage, sådan der. Der er achievement for det her på PlayStation, har jeg set. Det er pænt cool. Men det er der ikke rigtig på... eller, ja, jeg tror også, det er på Xbox, men det er der vist ikke på computer. Det har jeg ikke set i hvert fald. Eller også så er der, så jeg bare ikke lagt mærke til det. Fordi der er jo et eller andet sted, så tror jeg, der måske der er de samme achievements. Men det er ikke noget, jeg helt klar over. Wow, jeg har ingen anelse om, hvor svært det er at sidde og prøve at snakke om noget, mens man kæmper mod de her gæster. Oh yes, det var en af dem. Okay, godt. Så er det bare dig, du. Og jeg har et halvt liv tilbage. Jeg er død. Det gør jeg ikke så meget, når jeg har... hvad hedder det? Når jeg alligevel har, ikke har nogen ting på mig, eller ikke har nogen levels eller noget, så gør det ikke så meget. Men ja, vi skal bare skynde os lidt, inden mine ting de forsvinder. Så er det bare dig og mig, Carlo. Okay, jeg ramte ikke. Hit me. Kom så. Okay, du rykker. Ah. Okay, kan du lige slå dig selv ihjel deroppe? Nej, okay. Det har du ikke nogen plan om. Fair nok. Okay, jeg vender til at tage en skud igen. Så hopper jeg ned, og så tager jeg mine ting. Hvor er de henne? Dernede. Ej, drenge. Har I set mine ting, der ligger her eller andet sted i nærheden? Ah, de ligger her. Og nu skal den bare ikke skyde efter mig, før jeg har samlet det hele op. Fuck. Det kunne være tæt på, at mit diamantarmor lige havde rådet sådan en tur der. For satan da. Der faldt lige en hel masse gravel ned oven på mig. Der er en gas derovre. Lige nu der løber jeg lige for at finde et sted, hvor jeg kan gemme mig. Okay, jeg har noget cobblestone på mig her. Jeg tror, vi bygger os en lille hus herovre. Eller en bunker. Eller hvad det nu måtte være. Okay, det er virkelig dumt bygget det her. Okay, sådan der. Okay, hvad er vi reddet? Diamantarmoren. Fantastisk. Jernarmoren også. Der kan det så et par bukser. Oh god, jeg mangler en pickaxe. Goddammit. Ah, okay, det er selvfølgelig ikke så slemt. Jeg har fået de diamanter, som vi ligesom skulle bruge den til. Jeg har mit sværd, jeg har min bue, jeg har min pil, jeg har min fjer, godt. Jeg har flinten, fantastisk. Jeg har det her gravel, okay. Jeg har ikke sandt meget liv tilbage igen. Så spiser vi lige lidt. Men ja, okay, vi har stadig sådan ligesom de vigtigste ting, så det eneste vi... Okay, hvis vi har mistet en fuld diamant pickaxe, det vil jeg pænt meget nedenover. Så lad os håbe, at den ikke sådan helt seriøst er væk. Og der er også noget, jeg har opdaget. Jeg kan bruge den her til at reparere den, men når det bliver... Okay, kom så. Hele nu op med det liv hurtigere. Jeg ved ikke rigtig, om jeg bare skulle løbe derud og så kigge efter den. Hvis jeg løber, så er der ikke nogen sådan en chance for at ramme mig alligevel. Så lad os bare gøre det. Hvor har vi det sted, hvor jeg døde hen? Det var et eller andet sted her omkring, ikke? Der var en del ild i hvert fald, ved jeg. Og der ligger noget herover. Det er noget flint og en hjerne. Jeg ser ikke nogen pickaxe i nærheden. Ej, der er den der gas, som jeg nakkede før. Der er den gas til. Den kan vi godt bruge. Det kan vi lave nogle ting med. Vil du nok lade være? Ja, du har været skyldig, at jeg har mistet en pickaxe. Du har muligvis... Nej, nu er der kraftet med to. Igen. Okay, prøv at høre, Marker. Nu skal du skride. Ikke også? Og så skal du bare tage din familie med dig. Og alt, hvad du står for. Og du er en lort, jeg hader dig. Og alt muligt. Kom nu her. Dø for helvede. Åh, hvis jeg lige kan ramme den. Åh, sådan der. Dobbelt drop. Ikke noget drop. Okay. Det er så ikke lige helt sådan, at det her svært, det burde virke. Men fuck det. Det synes som om, jeg mister en pickaxe. En fuld ud diamant pickaxe. Rimelig nederen med enchantments på og alt muligt. Så, men okay. Altså, den her serie stopper alligevel, når jeg har nakket Ender Dragon, så det vil jeg ligesom ikke... Jeg vil ikke få så meget brug for den bagefter. Kan man sige. Så det gør måske ikke helt så meget, som det kunne have gjort. Okay. Lad os lige komme op fra. Prøv at se, om jeg ikke lige kan orientere mig og finde ud af, hvor min portal den er henne. Fordi det ville sgu være meget rart lige at vide. Hvor den er henne. Okay, den er der. Fantastisk. Så spiser vi lige noget af det her rotten flesh. Jeg tror det vigtigste det er, at vi har reddet mit armor. Det var ligesom det vigtigste det. Oh god. Nej. Portalen den er gået ud. Ej, det sker så bare ikke lige det her. Fuck nu af. Du har kræftet med at være problemer nok i forvejen. Hvem i alverden var det, der synes at gas de skulle være en del af Minecraft? Vedkommende fortjener det godt nok et ordentligt spænk lige i røven. Okay, så nu har vi sådan en lille bit smule portal tilbage. Er det sådan, det fungerer? Er det sådan noget portalen, der forsvinder nu? Det vidste jeg fandme ikke. Okay. Nej. God. Det er det her forfærdelige noget med, at jeg spawner et forkert sted. Det er heldigvis ikke så langt væk, men det er rimelig irriterende. Nå, det fik sig så engang portalen. Nej. De skal bare ikke skyde efter min portal nu. Okay, vi løber lige hurtigt hjem. Kom nu. Shit. Ja, jeg vil godt indrømme, at det går sgu ikke lige som planlagt lige nu. Og lige nu, der kan jeg sgu ikke huske, hvor fanden det er mit hus, der ligger henne. Nogle steder herovre, tror jeg. Måske. Jeg kunne meget vel til fejl. Jeg har taget fejl før.
Ja, og jeg kommer til at tage fejl igen. Det er jeg ret sikker på. Nej, fine blomster. Okay, hus, hvor er du henne? Hvis vi lige kravler herop. Er det lys, der er derovre? Eller er det... Nå, det ligner ikke lys. Så prøv at kravle herop. Okay, mit hus ligger ved en flod. Nogen, der ser en flod? Nej, okay, fuck. Mit hus ligger omringet af rosenbuske, der stikker et træ ud gennem taget, hvilket gør det endnu sværere at finde, fordi så kamuflerer det sig bare med resten af skoven. Genial, Christian. Du skulle bare plante et skide træ op i taget på dit hus, ikke? Ja, det skulle du selvfølgelig. Tillykke, du har nu sørget for, at du er blevet væk fra dit eget hus. Og du sidder og snakker til dig selv, i stedet for at virke som om du snakker. Eller, det gør jeg sådan set alligevel. Jeg tror folk synes, jeg er ret mærkeligt nogle gange, at jeg sidder og snakker til mig selv med det altså. Men ja, sådan er det. Det sidste, jeg bruger for lige den creeper, der bare kommer og springer mig i luften. Det vil virkelig være noget om. Det er måske også sådan, at man ikke burde sige. Er det ikke sådan nogle ting, som man siger, så sker det? Totalt dårlig uheld. Eller totalt dårlig held. Prøv se, det ligner seriøst, at der er et lys derovre også. Det er vi enige om. Spørgsmålet er, hvorfor fuck ligner det, at der er lys herovre? Der er en kæmpe ravine der. Jeg har aldrig været her før, tror jeg. Det må være en lightning. Nej, det er lava. Okay, ja, det forklarer selvfølgelig også en del. Fuck, jeg er blevet væk. Det tror jeg ret officielt godt, vi kan sige lige nu, at det er sgu, jeg er rimelig væk. Og det er ikke så godt. Ingen af jer så, hvor mit hus det ligger. Der er en creeper derovre. Det er sådan, jeg ikke lige havde brug for at se lige nu. Okay, lad os lige prøve at finde tilbage til den der portal der. Okay, holy shit. Der er nogle monstre ude foran mit hus. Hej. Hvordan går det? Ja, okay. Nå, men jeg fandt lige vejen tilbage, og det var faktisk lige rundt om hjørnet. Så det jeg mangler lige nu. Det er lidt optimisme, for at være helt ærlig. Ej, men hvad fanden skal står jeg egentlig, jeg skal bruge lige nu? Jeg mangler stadig flint. Jeg må hellere lige putte de der ting derind. Og jeg mistede en pickaxe, hvilket sutter max røv og andre ting. Hvad mangler jeg ellers? Vi skal stadig bruge de der skide blazers der, som jeg ikke fik. Og jeg ved ikke, det er, jeg bare skal Leroy Jenkins hen til portalen. Jeg ved, jeg så en creeper derude et eller andet sted, og den ville sgu ikke lige frem være gode nyheder lige nu. Jeg er en guld nugget. Der må have været en pigman, der er død noget et eller andet sted. Det er en eller anden. Jeg overvejer søster, om jeg bare skal løbe hen til portalen. Det tror jeg, jeg gør. Åh, fuck af. Gå væk. Skrid. Også dig. Åh, nej. Åh, nej, jeg kan ikke slå ting hende. De kan altså heller ikke slå mig. Åh, nej, de kommer med herned. Åh, nej, de der zombie, der kører. Åh, fuck! Oh my god. Nej. Åh, nej. Okay. Jeg har ingen anelse om, hvordan jeg skal fikse det her, men der er no way in hell, at jeg lader mig dø der. Jeg er nødt til at fikse det her, men det så betyder, at jeg snyder en lille bit smule, så er jeg fuldstændig ligeglad. Jeg er tilbage, når jeg har fikset det her. Okay, sådan er vi tilbage, og jeg har skaffet mine ting, og der er gas, der skyder efter mig allerede igen, og jeg er pisse træt af de svin. Det her er sådan set, hvad jeg blev nødt til at gøre. Jeg åbnede MC fucking Edit, og det tog mig en halv time eller sådan noget, det her lort, at finde ud af, hvordan man bruger det. Og så fik jeg gravet det der store hul rundt omkring der, hvor jeg næsten døde. Og jeg byggede sådan en lille ting, jeg kunne gemme mig. Hold nu kæft, hvor er der mange lort hernede. Hvor fanden er portalen henne? Så gå dog væk med dig, ikke også din klamme banan. Jeg skal ikke... Hey, mand, der er ikke nogen, der kan lide dig. Kræftet mig godt forstå, hvorfor du ser så trist ud. Men så det var det, jeg gjorde. Og det tog sin tid. Men jeg fik fikset det, jeg fik reddet mine ting. Jeg tror ikke, der er noget, jeg mangler. Jeg kunne i hvert fald ikke høre, når det brændte. Jeg skal lige rette lidt på mikrofonen. Sådan der. Au for helvede, der er ild i min røv nu. Nu stopper du dit pis. Er du klar, hvor træt jeg er af dig? 25. Det synes jeg ikke, så træt jeg er af dig. Hvis man måler sådan, det ved jeg, hvordan fanden måler man, hvor træt man er? Jeg ved det ikke. Okay, jeg er nået dertil nu, hvor jeg bare virkelig slet ikke forstår, hvad jeg fuck det er, jeg selv snakker om. Og så ved man, der er noget et vist punkt, hvor man nok bare burde skynde sig the fuck out of where man er henne. Og det bliver noget meget mærkelig blanding af engelsk og dansk, det der, jeg lige sagde, what the fuck? hvor er min portal henne? Det er det ikke en god episode, jeg er utilfreds af helvedes til. Jeg var lige ved at miste mine ting i noget lava, og jeg kunne være flippet helt ud. Jeg tror, serien havde stoppet, hvis ikke jeg havde nået at logge ud der. Okay, jeg kan ikke finde den. Så nu er jeg far vild i helvede, mens jeg har lortegasts over det fucking hele, som skyder efter mig med deres lortekugler. Så går du væk med dig, mand. Dø i helvede. Du er i helvede. Fuck. Bare dø. Jeg ved virkelig ikke, hvor jeg skal hen. Hvis nu vi prøver at backtrack i stedet for. Det er faktisk måske nok den smarte løsning på det her.
Lad os prøve at finde. Det var herover. Okay, og der er det der Nether Fortress der. Hvis vi kan komme op på det, uden at motherfuckeren derover han skyder mig ned, så ville det være simpelthen så dejligt, at jeg tror, jeg ville komme ud over... Nej, okay, det er måske lidt ulækkert. Det er nok lidt ulækkert. Jeg kan ikke sikre på, hvor mange af jer ved, hvad jeg snakker om. Jeg har mistet mit cobblestone, kan jeg faktisk se. Men jeg har mit armor, jeg har mit sværd, jeg har min bue. Jeg ved ikke, om jeg har min pil, jeg ved ikke, om jeg har min fjer. Jeg ved ikke, hvad jeg fanden jeg har mistet. Jeg kunne for sådan set, for jeg kunne for den sags skyld have mistet det hele, og jeg vil ikke vide det. Men det er sådan, det er lige nu. Ah, men det ser ud som, at han stopper med at fucking skyde efter mig. Det er da fantastisk. Ja, det ser ud som om, jeg mistede min fjer og min flint. Yeah, det shooter pænt meget. Men jeg har ikke mistet noget overdrevet vigtigt, så det vil jeg have lagt mærke til. Det er fint nok. Jeg klarer mig. Der skal også være en lille straf for at dø. Specielt om man dør så klodset, som jeg døde der. Skal vi se, om vi kan få lavet sådan en trappefuck herop til. Jeg ved ikke, jeg synes det lyder som Jingle Bells, det der, da jeg placerede det her gravel. Er det mærkeligt? Det er rimelig mærkeligt, er det ikke? Jo, det er pænt mærkeligt. Hvorfor bygger jeg en trappe af gravel? Kunne man gøre noget dummere? Det kunne man sgu nok godt, men altså... Og så bygger vi træ ned hele ud. Ja, genial. Godt, nu bliver vi kraftet med hernede. Indtil vi har fået alt det skide blaze rod, som jeg skal have. Og så kommer jeg bare ikke tilbage igen. Ej, jeg kan godt mærke, at jeg er pisse sur. Det kan dig, jeg kan se dig derude i togen. Du skal bare blive væk. Din lede satan. Jeg er aggressiv, mand. Det er helt vildt. Okay, jeg ved ikke, hvordan jeg skal bære det her. Bære meget med det her nu. Men jeg tror, det er noget, vi bygger os lige op her. Og sådan der. Og faktisk i mellemtiden, det tog sgu sin tid. Det har været en seriøs pause i optagelsen. Jeg var også lige ude og lige trække vejret. For lige at overskue det hele. Men ja, okay. Fuck, der er en blaze spawner derovre. Jeg var lige på sådan en server hurtigt, fordi at Mikkelbror han sad og spillede, og så kom han ind og sagde, hey, jeg er lige på den her server, der ikke... Og så var der nogen, der sagde et eller andet, og sådan noget, og så nævnte jeg dig, og så troede de ikke på, at du var min storebror, og så var jeg lige derinde og sige hej. Så det var spændende nok. Så ja, jeg ved ikke det. Hvis jeg ser min lillebror i Minecraft, så hedder han Weeman64, så ja, jeg ved ikke hvorfor. I skal ikke spørge mig, jeg har ikke styr på, hvorfor han lavede det Minecraft-navn, men det gjorde han. Okay, så... hej med dig der, det er en lille fede facket. Og din lille fede facket venner. Så I skyder ned, hva? Din klamme banan. Dig med dine bananer, der svæver rundt om dig som fucking et eller andet. Vi har faktisk rimelig mange blaze rods, hvor skyder du fra? Kunne du fuck af, kunne du? Hva? Giv mig 3 minutter alene, ikke også? Uden at du kommer og fucker alting op for mig. Jeg har et seriøst problem med gas lige nu. Det er virkelig det tror jeg, det er min nye ting. Det er bare et problem med gas, som jeg kan bare ikke tage dem. Au, se nu der. Okay, du droppede fucking mange blaze rods der. Vi er dem, der er skredet. Det er lige nu. Jeg kan ikke finde min portal. Okay, så er vi måske ikke helt dem, der er skredet nu. Okay, det er sgu nok lidt vigtigt, at jeg ved, hvordan er han. Okay, der er en til. Okay, vil du behøve ud. Hej, hej. Au, du brænder mig i røven. Det er bare ikke rart over. Nej, kunne du tænke dig at gå væk? Hva? Dumme svin. Okay. Men nu har vi da 7 blaze rods, det skulle da være mere end rigeligt til at få lavet os alle de eye venter, som vi overhovedet kan få brug for på noget tidspunkt. Måske ikke, jeg ved ikke. Vi kunne nok få brug for en del. Hvis jeg glemmer, hvor den der stronghold den ligger hen, så kunne vi nok godt få brug for nogle flere. Og kister, ja, guld. Guld og jern. Ej, en kister, oh my god, bling og diamant, holy shit. Jeg skal ikke bruge det til noget som helst, men fedt nok. Jeg kan ikke finde vejen ud. Jeg må indrømme lige nu, at jeg er faret her meget vildt, og jeg ved ikke, hvor jeg skal hen. Og der er ild i guldet. Hvordan går der ild i sådan noget guld her? Jeg forstår ingenting. Okay, hvor var det, vi kom fra? Okay, shit. Jeg tror, det er heroppe, vi kom fra. Okay, det er det i hvert fald nu. Nu er det her, vi går hen. Wow, okay, tak for den. Tak for holy shit, mand. Det var da... Det er da helt fantastisk. Okay, portalen er der. Destination, straight ahead. 100 meters, turn fucking left in a second. And there we go. In. Oh shit, de flyver lige forbi mig. Teleporterer nu. Det er godt, jeg ikke har webcam på, så havde jeg lige set mig sidde lige en total spasser, der sad og svingede med armene. Okay, nå, jeg fandt mit hus derovre i den her retning. Nej, kom nu væk. Prøv, jeg har kraftedeme haft nok for i dag. Ikke også, din lille abe? Oh my god. Okay, nu er jeg lidt mere chill. Eller ikke, så kommer der en creeper lige rundt om hjørnet, ikke også? Lige rundt om hjørnet, og springer en kylling i luften, ikke også? Og så er det de her to skelet her. Her, ikke også? Her fuck, og her fuck. Som bare skyder. Prøv at se, du har alt for tynde ben, du skal ikke, hvis du skal have noget. Øj, mand, hvor er du dum. Jeg hader alting lige nu. Jeg er i det humør. Det er det samme humør, som jeg er i om morgenen, når jeg lige er stået op. Jeg er i det humør, hvor hvis man snakker til mig, så slår jeg ihjel. Lige meget, hvem jeg er. Hvis det var dronningen, der snakkede til mig klokken 5:30 om morgenen, så havde jeg slået hende ihjel.
uden spørgsmål. Bare af med hovedet, din gamle killing. Okay, vi er tilbage. Lad os lave... Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger, vi er tilbage. I ved godt, jeg er tilbage. Det er ikke, fordi der er nogen hjemme, som jeg snakker. For helvede. Ah, fantastisk. Okay, jeg tror måske, det har været tid til at runde af, men det føles bare som om, det her har været her lang tid for mig. Men det er det faktisk måske slet ikke i virkeligheden. Forkert kiste. Jeg skulle sige, hvor fanden er mine andre ender, der har jeg spillet af? Men de var her. Så ja, jeg tror lige, jeg tjekker, hvor lang tid jeg har optaget, og så ser vi lige, hvad der sker derefter. Ja, okay, så tror jeg også, det vil være tid til, at jeg runder af, ellers så bliver den her episode lidt for lang. Så ja, i næste episode, der skal vi bare have skaffet de enderpearls der, og så er det muligt, at vi kommer til the end i den episode. Så spørgsmålet så, hvordan det går der. Jeg håber virkelig, vi kan tage dragen, for hvis ikke kan, så bliver jeg en lille smule mopset. Bare en lille bit smule mopset. Jeg bliver nok ret mopset. Jeg ved ikke, det er mit nye yndlingsord. Mopset, ja, helt sikkert. Hvorfor ikke? Så ja, tusind tak, fordi I ser med. Husk at like og subscribe, hvis I ikke har gjort det allerede. Og som altid, så er det Christian signing off. Peace the fuck out.